Jeg vil lave sådan en room tour familie af mine Justin Bieber ting, altså hvilke Justin Bieber ting jeg har. Undskyld min stemme, den er ikke særlig pæn på, video noget. Nå. Men så vil jeg starte med hans parfume. Jeg har Sunday. Yay! Og i næste uge, der får jeg har lige bestilt Girlfriend, den bestilte jeg i mandags. Så den får jeg også snart forbi. Og så har jeg body lotion og den der Hermest hairspray ting. Og så har jeg en hvad er det så? En toilettaske, jeg købte i England. Ruby. Og så har der også en masse ting i. Så er der sådan en dagbog. Et vækkeur. 12 armbånd. Et par lille af, som jeg bare, eller det er bare, de er bare lille af, det er ikke. Og så har jeg de der purple glasses. Yay! Så har jeg et cover. Det er ikke Justin Bieber cover med, det er sådan en lille af det. Og fordi jeg var belieber, så fik jeg procent eller rabat. Og så har jeg 3 halskæder. Den her med purple glassene, den købte jeg i den købte jeg i Barcelona. Og de andre, så var der sådan Justin Bieber billede på. Den købte jeg, og den her I Love JV, den købte jeg også. Dem købte jeg i London, eller i England. Og den, hvad hedder det? Nøglering købte jeg også i England. Og det her armbånd, dejlige armbånd, købte jeg også den købte jeg i Barcelona. Og 12 armbånd. Nogle har jeg købt der til det her har jeg købt til Bieber-parade, det der Justin Bieber Danmark. De laver nogle rigtig, rigtig fede Bieber-parader. Og så har jeg købt det her, dem har jeg købt i Føtex. Det her i BOAD, ja. Nå, okay, godt. Og så er der en mulig andre. Der er rigtig, rigtig mange. Og der ligger ikke noget. Og så sådan et mærke. Jeg gemmer alle tingene. Alle de der mærker noget. Næste. Så har jeg Believe. My World. Med My World og Never Say Never til remix. Undskyld. Så har jeg Under the Mistletoe. Og My World The Collection. Med en akustisk CD. Med CD1. Så har jeg Never Say Never Blu-ray, som ikke er det der fan-cut noget. Og så har jeg den der fan-cut også, ikke? Og så har jeg sådan nogle kort, jeg fik, der var i Italien, sådan en mand, der sad og lavede nogle. De kostede kun 1 euro. Hvor der så står Justin Bieber, ja. Og så det her frikvarterblad med Justin på forsiden, det gemte jeg. Fordi alle mine andre var gået i stykker. Eller blevet udlagt. Så har jeg alt om Justin Bieber. Justin Bieber er et superstjerne A to Z. Det er ved at vælte. Så har jeg den her Justin Bieber 3D. Jeg ved ikke, hvor mine briller er henne. Og så har jeg den her. Det var en af de første, jeg fik med ham. Ja, det kan jeg godt gøre. Det har så det sidste dag. Så har jeg den her, hans First Step to Forever. Med plakaten om. Og, ja. Og så har jeg min historie, jeg har den på dansk og engelsk. Og så har jeg rigtig mange t-shirts. Og så min yndlings. Det er den her. Den købte jeg, da jeg var i London. I en lille kiosk ved siden af London Eye. Det er faktisk godt mit yndlingsbillede. Og så har jeg sådan en anden kasse med alle mulige ting i. Jeg gider ikke vise dem alle sammen, men så er det den der. Hvad hedder det så? Den der fra sengetøjet. Jeg har 3 sengesæt, den gider jeg ikke til at vise. Og så har jeg det fra kalenderen, Justin Bieber. Og så har jeg
Ja, en hel masse af de her kort her. Dem har jeg rigtig, rigtig mange af. Jeg har sådan en hel... Og den ved jeg sgu da ikke, hvor jeg er henne. Nå. Ja, den finder jeg nok. Og så har jeg min billet. Ja, jeg har min billet. Og min anden skal lige tunde den nedenunder, så har jeg en kasket. I love JB. Så har jeg... Så fordi jeg har pillet alle mine plakater ned. Jeg rykker lige nogle kigger. Jeg ved ikke lige hvorfor, men herovre på den her væg, man kunne ikke se væggen på grund af mine plakater. Jeg havde 121 år. Nå. Men det var så... dem her. Der er mange flere, men der er ikke... De ligger nede i bunden. Han er bare dejlig, ikke? Og så en sangskjuler, som jeg fik til min konfirmation. Den fik jeg af min dejlige kusine. Emilie. Så har jeg også en blade herovre. Det vil jeg gerne have. Nogle story med. Ja, hvor han er med ud, og så var der også et fra story, man kunne vinde. Jeg var sådan, jeg var med hans fotograf, og 7 dage med dejlige Justin Bieber der på hjørnet. Jeg ved ikke lige, hvorfor det her det er her. Det ved jeg heller ikke, hvorfor det her er. Men ja, der var sådan noget med Justin Bieber, så jeg købte det bare. Og så har jeg et blad, som jeg ikke lige ved, hvor jeg er henne nu. Kun et, hvor der var alt. Hvordan skal jeg sige det? Ja, det var et blad kun med Justin Bieber. Ja, det var mit værelse. Hej hej!